Hej og velkommen tilbage til Marlenes Spilunivers. I har formentlig fået sat nogle flere mønter ind, og det har jeg også. Og det jeg godt lige vil vise jer nu, det er, hvordan man kan lave nogle monstre, som sådan løber lidt tilfældigt rundt. Og det jeg skal starte med, det er at have lavet nogle monstre. Så lad os gøre det efter spilleren her. Det er lige meget, hvor det er. Det skal bare være i setup. Så lav monstre. Sådan. Og lad os sige, at jeg gerne vil starte med at lave 5 tilfældige monstre. Det vil jeg gøre ved at lave en forlykke. Det her, det er sådan en almindelig slags forlykke, som vi kender dem. Så jeg vil sige, at i være lige med 0. I mindre end 5, så får jeg lavet 5 monstre, og så i plus plus, jeg tæller i op hver gang. Inden jeg kommer så langt, så tror jeg lige, jeg vil have lavet den her gruppe, som de der monstre, de skal tilhøre. Så lad os heroppe lige sige let player, og så kan vi også lige sige comma monsters, sådan der. Så her, monsters web, det skal være new group. Sådan. Og så skal jeg igen, jeg har hentet sådan et billede, monsters image, det skal være monster image. Og så igen er det kæmpe stort, så jeg lige siger monsters.scale. Og så igen, de der monstre, de kommer til at flyve rundt, og det kan godt være, at I synes, at de skal det, og det må de gerne, hvis I synes, men jeg gider det ikke lige. Så jeg siger lige monsters.rotation log lige true. Sådan der. Godt. Så kan vi komme i gang med at lave monsters fra den her monsters-gruppe. Og det gør jeg ved hernede lige at erklære en lokal variabel, jeg kalder let monster. Og så skal det være en new. Og når jeg så gerne vil have, at det skal være et monster, der har de egenskaber her, så kan jeg skrive monsters.sprite. Sådan der. Så bliver det ikke bare en default sprite, men så bliver det en monster sprite med de egenskaber, der står heroppe. Og jeg kunne godt tænke mig, at den bare bliver placeret et eller andet tilfældigt sted på skærmen. Så jeg siger her, at det skal være random. Og så vil jeg gerne, for at det ligesom holder sig inden på spilpladen, så går jeg lige 20 pixels ind. Og så kan jeg sige, bredden på skærmen, den kan jeg faktisk få ved at skrive canvas.width. Og så skal jeg lige 20 til venstre også. Så bliver jeg ligesom her, starter her, slutter her. Så det var x-positionen af en monster, og så skal y-positionen også være random. Og der siger jeg skal lige lidt længere ned, fordi der er jo lidt space heroppe til at skrive point ud og sådan noget. Så jeg siger fra 40, og så siger jeg canvas.height, og så minus 20. Lad os lige prøve at se, om det placerer nogle tilfældige monstre. Yes. 1, 2, 3, 4. Hvor i alverden er den sidste? Prøv lige igen. Den havde gemt sig et eller andet sted. Der er 5 nu. Yep. Nå, lige nu står de bare stille. Det skal de ikke. De skal gå rundt. Og i det her P5 Play Library, der kan man til sådan nogle sprites, der kan man sætte en hastighed både på x-koordinaten og på y-koordinaten. Så jeg kan skrive monster.velocity.x. Lad os sige, den skal have en hastighed på 2. Og så kan jeg gøre det samme med y. Så kommer de simpelthen til at bevæge sig rundt med en hastighed i x-aksens retning på 2, og en i y-aksens retning på 2 også. Sådan der. Så I det? Det går lidt stærkt. Det kan godt være, at vi lige skulle sætte dem ned. Så I kan godt se, at de bevæger sig sådan, altså de bevæger sig til højre og ned, så de bevæger sig sådan diagonalt på den måde der. Og så kan I se, når de så ramler ind i noget, så mister de lidt hastighed, men
Men ellers så bliver de sådan ved med at bombe rundt. Okay. For det første, så kunne jeg godt tænke mig, at det var lidt forskelligt, hvilken vej de lige bevægede sig. Så her, der vil jeg bare sige, det her, det skal da være et tilfældigt tal. Lad os bare sige mellem minus 2 og 2. Så kan den både i x-aksens retning bevæge sig til venstre og højre. Og det samme hernede. Minus 2 og 2. Lad os lige prøve at se på det. Ja, nu bevæger de sig i hvert fald lidt mere tilfældigt i forskellige retninger. Men der er stadigvæk det her med, at så I ham der, han ramte ind i en mønt, og nu er der en, der rammer ind i en væg, så mister de fart. Det kunne jeg egentlig godt tænke mig at ændre på, at de bare bliver skudt afsted igen, hvis de ramler ind i noget. Det vil jeg gøre hernede, hvor jeg har i den der funktion, der hedder Move Sprites. Så der bevæger jeg min spiller, men jeg kan jo også godt tage mig af mine monstre herinde. Så jeg vil simpelthen have fat i alle mine monstre, og så vil jeg spørge, har I ramt en væg, eller har I ramt en mønt? Så får I lige et nyt skud energi. Så jeg laver igen en forløb, hvor jeg siger let m of monsters, så får jeg fat i alle mine monstre. Og så siger jeg f, og så siger jeg, hvis mit monster kolliderer med min væg, eller det skriver man med sådan 2 lodrette streger, eller hvis mit monster kolliderer med mine mønter, de hedder coins, så vil jeg godt lige give dem en ny hastighed. Jeg kan bare lige kopiere det, jeg havde heroppe. Her. Hvor var det? Sådan. Jeg bruger lige den her fine tidy code, så kommer det hele til at stå pænt. Sådan. Lad os lige prøve at se, hvad det gør. Nå, nu er den sur. Hvorfor er den sur? Nå, hehe. Det er fordi, jeg har skrevet monster her, men jeg har i min forlykke, der har jeg sagt, at de monstre, det konkrete monster, jeg er fat i, det kalder jeg for M. Jeg skal lige stå M her. Prøv lige igen. Yes. Wow. Så I, nu blev manden bombet ind i, så begyndte han også at bevæge sig. Men nu farer de lidt rundt. Der er godt nok en, der er blevet stok dernede. Det kan man undre sig lidt over. Men ellers så er der jo sådan rimelig godt gang i de der monstre. Yes. Så de farer rundt, og nogle gange så går de helt i stå. Det ved jeg ikke hvorfor. Det er meget mærkeligt. Måske er det fordi, de rammer ind i hinanden. Who knows? Nå, men nu er der i hvert fald noget for ham her manden at undgå. Han vil nemlig godt samle mønter, men han vil helst ikke gå ind i sådan et monster der. Så det er det, I skal i gang med nu. At hvis han går ind i et monster, så skulle han gerne miste nogle liv. Så det bliver næste opgave fra jer her. Så god arbejdslyst med det.